Min gode ven Simon er på vej herover lige nu, og jeg har sagt til ham, at vi skal kigge på den helt nye Yeezy 700 Utility Black. Men for at være helt ærlig, så havde han den her sko. Han synes, den er grim, og han gider ikke se på den. Så imens vi kigger på det her kedelige par, så hiver jeg et andet par frem, som er meget sjældnere, og som man er helt vild med. Jeg er utrolig glad for dem. De er en smule sjældne. Der er ikke mange, der har dem. Så jeg håber på, at vi får en sjov reaktion fra Simon, når jeg hiver dem frem. Men udover at jeg bare viser ham de her sko, så tager jeg en kasse Damante frem og påstår, at jeg har givet ham et par af de samme sko. Og det, der ligger i den her kasse, er for gamle, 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 slidte laksko. Lad os se, hvordan han reagerer. I dag skal vi unboxe den helt nye Yeezy 700 Utility Black. Har du glædet dig til det? Egentlig ikke. Man kan jo ikke sige, at det ligner noget, man ikke har set før. Så når du ser den her sko, hvad så er din første tanke? Wave Runner. Ja, du har ret. Det er jo bare en Wave Runner, bare i sort og med gumsole i stedet for. Men kunne du finde på at købe den? Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set dig så ligeglad med et par sko før. Måske burde vi faktisk bare gøre noget andet. Folk gider ikke se en video, hvor vi unboxer de her sko. Nej. Luk øjnene. Du skal ikke åbne øjnene. Okay? Nej. Lover du det? Jeg lover det. Bare det ikke er noget fucked up. Jeg lover, jeg ikke gør noget på det, okay? Bare luk øjnene. Okay. Ja. Du må gerne åbne øjnene. Så har vi her. Nej! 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 Drip. Drip. Hvad tager du gæt? Vi er omkring de der 6, er vi ikke? Nej. 7. Mere? 9. Mere eller mindre? Mere. Ej, jeg har givet 11.000. Åh, oh, fuck. Men. Jeg har noget andet, jeg også gerne vise dig. Ja. Så jeg har en lille ting til dig. Ja. Luk øjnene. Ja. Og please lad mig komme til skadere. Så... Må jeg kigge? Ja. Nej, hvad er der her nu? Hvad er der her i? Det er sikkert en eller anden prank eller et eller andet fis. Nej. Du er fucking strid. Du er fucked up. Du er rigtig lagt ud. Du er lagt ud. Du er rigtig lagt ud. En til dig. Thank you. En til mig. Det her par gav jeg 1.300 kroner for, da de kom ud, og det kan man sælge videre for hvad? 3.000-3.500 kroner afhængig af størrelse. Men forskellen på de her to par, det er, at det her par blev solgt hos rigtig, rigtig mange forretninger, og det her par blev solgt hos hvad? En forretning, og det var Off-White's egen hjemmeside. Og det er så derfor, at noget kan koste 3.000 og 11.000. Altså hvis man nu skulle prøve at forklare en, der ikke samler på sko, hvorfor i alverden man vil give 11.000 for et par sko, hvad vil man så sige? Jeg har ikke rask i hovedet. Hvad? Jeg er ikke rask i hovedet, jeg er sådan lidt forstyrret, sådan der, jeg smider med penge, som... Nej, det er sgu ikke det, man skal sige. Der er rigtig mange mennesker, der samler på ure, der er rigtig mange mennesker, der samler på biler, der er rigtig mange mennesker, der samler på malerier. Så hvorfor skulle man ikke kunne samle på sko? Samle på alt, jo. Du samle på alt? Hvis du er passioneret omkring det, så kan du samle på det. Det er det. Lad os få givet skoene nogle ratings. Nej, vi skal faktisk lige bruge dem, så du skal lige hente dem igen. Fuck. Yes, I got it. Så hvis vi starter med den her, du skal give den 1 ud af 10. Hvad giver du den? 1 ud af 10? Ja. Og jeg kan godt lide neonfarven. Ja, den er fed. Ja, 8. 8? 8,5. 8,5? 8,5. Hvad giver du?
Jeg giver den 9. 9? Ja, jeg elsker den her sko, og det har jeg gjort lige siden jeg så den første gang, lige siden jeg havde den i hånden første gang, og lige siden jeg tog den på første gang. Og den er genial, den er genial til shorts, den er genial til lange bukser. Du kan have det helt sort outfit på, så bare smæk de her sko på, så jeg giver den 9. Du skal give det her par rating. 1-10, hvad giver du det? Jeg vil ikke give den 10, det er en overdrivelse, men den er altså, den ligger op til en 10'er. Det gør den virkelig, men det skal også være ærligt. Du skal altid være ærlig. Jeg vil gerne give den 9,5. Også fordi den er unik i forhold til alle de andre, faktisk, synes jeg. Jeg ved lige præcis, hvad jeg vil give den. Hvad? Jeg giver den 12. Prøv at skale af, ja. Er du klar? Ja. Til øjeblikket. Den dejlige. Ah, stop. Nice angle, nice shoe. Jeg er så hype lige nu. Tøst, noget af det, der kan gøre mig allermest glad, det er bare noget for nye sko. Og det er så mærkeligt, men sådan er det bare. Tak fordi I gad at se med. Tak til Simon. Vi ses næste gang. Husk at subscribe. Hej.